eller ballade, slik eller ballade, slik eller ballade. Og så er der en af jer, der skal bruge banke hårdt på. Meget hårdt på, ikke? Virkelig. Gør lidt hårdt, så kan de have dødene på. Det er lidt skræmmende, det her. Hun har slik på jer, ikke? Okay, godt. Ikke noget ballade, for ellers har vi også lidt ballade i armen, kan jeg godt sige til dig.